Hej. Ja, der er vores søn, Emil, der kommer hjem fra New Zealand for at holde 7 års ferie. Ja, det er en lang tur. Ja, så bare sig mig. Men for Emil er det ikke kun ferie. Han har fået til opgave at filme min jagt på en brunstjort og regulering af kronvildt i på til det nyzeelandske TV, hvor Emil har arbejdet som kameramand igennem 4 år og lavet film om jagt og natur. Men vi skal også på jagt med vores gæster fra Globus Jagtrejser, og det vil vi så filme sammen. Men Emils del om min jagt, den bliver selvfølgelig på engelsk. Og Emil er dårligt kommet ud af flyveren, før vi er i gang med forberedelserne. Og jagt, det er ikke bare skydning og trofæer. Der er masser af forberedelse og klargøring. Og for os er jagt ikke bare en hobby, det er en livsstil. Og hele familien hjælper til. Og vi nyder selvfølgelig alle de timer, vi har sammen i naturen. Hvad så, fru Hansen? Er der gang i den? Emil? Hvad er det? Hvem er dem fire? Og iblandt får vi lidt ekstra opgaver, som her, hvor en flok vildsvin har pløjet fodboldbanen op samme dag, som der skal spilles cupfinal. Desværre kunne vi ikke gøre meget ved det, da der var søer med små grise. Og natten derpå var vi ude og affyre nogle skræmmeskud, hvilket også hjalp et par dage. Jo, man kan vist roligt sige, at der er huller i forsvaret. Men ellers er vi ude morgen og aften for at se, om vi kan spotte nogle gode hjorte, så vi er vel forberedt til gæsterne kommer. Her har vi en hjort omkring 10 år, med en anslået geværvægt omkring 5,5 kilo. Ikke lige noget for vores gæster. Det her ser så lidt bedre ud, også omkring 10 år, men en geværvægt på omkring 7 kilo plus. Bare stå stille lige nu. Jeg tror, så han kigger på os. Her har vi så en hjort med rigtig gode fremtidsgener. Omkring 8-9 år gammel, geværvægt omkring 8-9 kilo. En hjort, jeg som poachjæger i hvert fald ikke får lov til at skyde. Her har vi så en vildorne, og det kan jeg se ved, at den har 2 pukler på ryggen. Og den ekstra pukkel, man skal kigge efter, det er den bagtil over lændet. And we can hear about 6-7 stacks around us. We have already seen 3, so the hope is great today, and I'm sure something will come.
Her er den gammel returhjort, jeg vil vurdere til at være omkring 12-15 år gammel. Og en gevirvægt 5-5,5 kilo. Vi har her en rigtig god tillægshjort, 5 år gammel, og en gevirvægt omkring 5,5 kilo. Og det er den samme hjort, vi ser her, komme ud af buskadset, tæt på vores jagttårn. Gæsterne er kommet, og der er parole, og vi får tildelt Alexander fra Aarhus. Den tager ikke du på vores? Nej, det er Serena. Det er tjejer, der kommer ind. Nå, det er tjejer. Hvis det tjejer. Nu skal du se, Alexander. Af sikkerhedsmæssige grunde, for vi ikke skal risikere at få to røvhuller, så den der kan være at gå op først. Og når du kommer op, skal du se godt efter, at der ikke er vipser reddet. De har nemlig kæmpe vipser i bogen. Og tre sådan nogle stik, det kan være nok til at slå et menneske ihjel. Så kig godt efter, når du kommer op. Så kommer jeg bagefter dig. Og den her hjort skal i hvert fald ikke skydes forløbig. Ung, med hovedet højt, 4 år gammel og en gevirvægt omkring 5,5 kilo. 4 års hjort. Og har man kontaktbesvær, må man jo gøre noget ved det. Her har vi så en hjort med den ønskede alder, 9 år. Og en gevirvægt mellem 6 og 7 kilo. Ej, den lille lort. Ej, den er god, er den ikke det? Den er da så god, er den ikke det? Vi tillader ikke afskydning af hjorte under 6 kilo i vores jagtforening, da det er en del af økonomien. Så vil man skyde mindre hjorte, må man tage andet sted hen. Her er vi så kommet meget tæt på en god hjort. Desværre for tæt. Og det vi kan høre her, er ikke et hjortefrø. Det er en advarsel, som hjorten udsteder, da vi er opdaget. Vi har også her en flot hjort på omkring 7 år, med en gevirvægt på omkring 6 kilo. Og vi kan her se, hvordan hjorten den vrider snuden, den fanger femoner, den leder efter nogle hinder, der er klar til at blive besprunget. Næste dag om morgenen vælger vi at sætte Alexander op i et træ, da vi har set en fin hjort dagen før. Det bliver Emil, der får til opgave at sidde sammen med Alexander, og så er der også mulighed for, at han kan lave nogle gode filmoptagelser. Jeg observerer så fra et træ lige i nærheden.
Jeg kan så fra toppen af mit træ først filme to unge hjorte, og derefter kommer der en rigtig gammel returhjort frem. 14-15 år gammel, men gevirvægt omkring 5 kilo. Ikke rigtig noget, vi vil byde Alexander. Den vil vores egne jæger nok tage sig af. Så sker der noget over hos Alexander og Emil. Kan du se, om det er noget i det åbne? Er noget i det åbne? Kan du se ham? Lige under træet nu. Lige under træet. Kan du se, om det er noget i det åbne? Er noget i det åbne? Kan du se ham? Lige under træet nu. Lige under træet. Kan du se ham i kikkerne? Ja, jeg kan. Til venstre for det træ. Kan du se ham? 230 nu. Kan du se ham i kikkerne? Ja, vent lidt. Ja, kan du skyde ham der? Kan du skyde ham? I brystet. Kan vent, vent, den går. Den går. Tag det roligt. Er du klar, hvis den stopper? Skyd. Tag det roligt. Er du klar, hvis den stopper? Ja, det gjorde det. Ja. Ja, du fik ham. Bare vent. Kan du se ham igen? Repeter. Jeg fik se, men jeg fik sådan noget, der bevæger sig. Godt skud, mand. Jeg er ret sikker på, at det var lige bag bladet. Pissegodt, mand. Jeg tjekker lige skud for en sikker skud. Og der skal ikke herske nogen tvivl om, at det er godt med et kamera. Det kan løse mange tvivlsspørgsmål. Og dejligt at se her, at Alexander har afgivet et perfekt skud. Ja. Ja, du fik ham. Ja, så kommer han ind der. Ja. Så er jeg lige glad for ham. Godt skud. Det var fandme bad. Kan jeg tage af den, Emil? Nej, det er fint. Selvom vi kender afstanden til hjorten, er den ikke lige sådan at vinde. Det har nemlig ikke slået græsplænen i flere år. Men hvis den er nede, så og 250, det er du sikker på. Men så skal den være der jo. Men ikke han ligger her et sted? Jeg skal ikke. Kan vi i hvert fald lugte ham her? Kan du det? Ja, jeg tjekker lige kameraet igen. Nu er vi i hvert fald til venstre for den der. Ja. Jeg skal lige. Hvad er afstanden cirka? Afstanden den er cirka 240, så det skal tættere for dig, så hvis det er. Ja. Køs. Du er rimelig tæt på her. Nej, det er en pik, mand. Hold kæft, mand. Nej. Hold kæft, den er flot, mand. Jeg ligger her. Fandt vi ham. Det gjorde vi, ja. Meget, tak for god morgen, Emil. Selv tak. Det. Vej mig sejl. Vej mig sejl. Okay, rolling. Nå, tillykke, Alexander. Tak.
Det er godt gået. Nej, det er en fin hjort. Ja, det gør man. Jeg har lyst til at fortælle lidt om, hvordan det er gået indtil nu. Der har jo været en hård jagt, må vi nok sige. Ja. Jeg synes næsten også lige, du skal lige fortælle, hvor det var, du skød fra. Det var ikke for en sofa, vel? Det var det ikke, vel? Nej. Vi sad faktisk, ja, den sad under et træ, vi sad faktisk oppe i et træ. Ja, I sad faktisk oppe ja. 8-10 meter oppe i et træ. Ja, det var sgu godt klaret sådan et par æbekatter, som jeg der, det må jeg nok sige. Men det lykkedes lidt, det. Jeg kunne godt mærke rekylen, for man skulle man sad lidt akavet, så det fik jeg lige ned i landen. Men altså, hvad fanden sker det, når man får sådan en fin jord? Ja, nej, det er virkelig godt gået. Så vi har faktisk noget set noget hver dag. Den her så vi også i går, men det var ude på 450 meter, det synes jeg lige var langt nok at skyde ham. Det er lige overkanten. Ja. Og tak til Emil, kameraføren, som har fløjet hele vejen fra New Zealand, og for at følge mig i de her dage her. Så stor tak til Emil. Ja, det er godt gået ind. Roger over. Og hjorten skal vi have slæbt ud. Og så er det jo godt, at man lige tilfældigvis har 300 meter liggende liggende i bilen. Vi kan her se på Emils dronefilm, træet, hvorfra Alexander skød, og hvor hjorten den faldt. Et fantastisk smukt område. Og så skåle til lykke til jer, der har haft ild i røret. Mange tak. Kan vi tage det om? Og hjortejagt, det er jo spændende. Så Alexander, han er blevet tændt på at skyde en hjort mere, så det må vi gøre noget ved. Det er nu ikke en hjort, der kommer frem først. Det er en eltyr, som er forholdsvis sjælden gæst i vores område. Vi får så brølet en stor moden hjort frem, alder 10-11 år og en geværvægt 7,5-8 kilo. Og vi gør, hvad vi kan for at stoppe hjorten til Alexander. Det lykkedes ikke at holde hjorten længe nok til, at Alexander kan få et skud i den. Men næste dag har vi en bedre position, og så hiver vi den ud igen, og så sker der noget. Men desværre er det for mørkt til at filme. Du skyder bare nogle gange. Nå, Alexander. Skal vi så have en lille historie nu her? Ja. Så du og Emil, vores kameramand, har været op og fikset tårnet. Fik vi sad i går. Det var, og vores mor og så Alicia. Så, og her i din aller sidste stund, hvor der er
står selv ingen lys tilbage. Kommer der en anden hjort eller en hen ud, det så gik så stærkt. Og lige pludselig står han der i det gule gyldenriget med fronten op mod mig. Og så får han en kugle, og han ligger herovre i stedet, så vi skal over finde ham nu. Han gik ned i knaldet, det kunne ikke være bedre. Ja. Så vi må hellere lige lave en... Trut. Ja. Ja, så får du ikke flere trut i dag. Nej. Så sidder vi her på en dejlig flot gyldenris mark, hvor han ligger flot. En uge lige 16 ender, sammen med min guide Søren Hansen, som har været min trofølger på de her 7 outings. Og selvfølgelig også sammen med din søn Emil. Ja, en stor tak til Emil. Som har taget hele vejen fra New Zealand til at filme de her fantastiske oplevelser, vi der har haft. Så nu skal vi bare have bakset ham på din bil. Ja, nu skal vi have ham hjem jo. Og prale lidt, jo, hva'? Og så skal vi have en nossebajer bagefter. Ja, det skal være en nossebajer. Det var en fantastisk vellykket jagt, vi havde med Alexander, som skød 2 fine hjorte, og den sidste landede på rundt 8 kilo og blev bedømt til at være 12 år gammel. Så er turen kommet til min gode ven Sten. Han var min første gæstejæger for 21 år siden. Det var dengang, vi var unge og smukke. I dag er vi bare smukke. Og vi har haft succes på jagtsammen adskillige gange før. Denne gang er det bare lidt vanskeligere, da Sten har pådraget sig en rygskade, og vi ikke sådan lige uden videre kan kaste ham op i et træ. Så vi må være lidt opfindsomme og lave nogle gode pladser til Sten. Og så tager vi selvfølgelig mor med. Hun er jo god til at grave. Så er Sten kommet, og vi er i gang. Og selvfølgelig har vi Emil med. Han skal jo for evigt det hele. Og vi ser en masse. Her får vi lige glimtet af nogle hjort. Lidt over 4 kilo. Og jagt, det er ikke kun skydning og trofæer. Nyder man naturen, kan man have noget godt med sig hjem hver eneste gang. Men pludselig kommer der noget frem, der rykker os alle sammen. En smuk gammel hjort, alder 12-15 år, og en geværvægt mellem 9 og 10 kilo. Men den stopper aldrig op og forsvinder stille og roligt, og vi ser den aldrig mere. Men der er andre, der har haft succes, og det skal man jo også glæde sig over. Det er i hvert fald ikke hjorte, der mangler på reviret. Det er nok mere spænding med at finde den rette. Og vi tager selvfølgelig ud til Humletårnet, hvor Sten, mig og Knud Erik har nogle gode minder fra.
Knud Erik skulle have været med på denne tur, men sygdom gjorde desværre, at han ikke kunne. Det skulle have været Knud Eriks tur nummer 130 til Polen. Og nu har vor herre taget Knud Erik hjem til de evige jagtmarker. Så lad os på dette smukke sted sige ære være Knud Eriks minde. Som I kan se her, er det ikke Stens rygsæk, der er faldet ned. Det er et korset til at støtte Stens brækkede ryg. Men vi har simpelthen brug for noget jagthjælp. Og hvad gør man ikke? Alle knep gælder. Og som et godt kristen menneske, må vi ty til kirken og bekende vores synder. Vi må se, om sådan en tur i kirken, den bringer noget jagtlykke. Det kan kun fremtiden vise. Vi får en ræv frem, og den skal vi drille lidt. Vi må se, om vi kan mukse den hen til vores jagttårn. Og det ser ud, som den siger, pis med jer, det vil jeg sgu skide på. Der sker ikke meget andet den aften, end at vi får glimtet af en ældre hjort, omkring 12 år, og en gevirvægt på omkring 6 kilo. Men det gør ikke spor, for da vi kommer hjem, er der andre, der har haft jagtlykken med sig. Og vi får den glæde at fejre det sammen med dem. Ja, dejligt med nogle glade ansigter. Og næste morgen er vi på farten igen. Vi får kontakt med en ældre hjort, men den er ikke til at få ud af busken. Han er ikke til at få ud, den gamle hjort, så vi må opgive og prøve lykken et andet sted. Og her forsøger vi os så midt i en brunstplads. Mm.
Vi tiltrækker en yngre hjort, men ikke noget af interessen. Det er tæt på, at det lykkedes at trække en gammel hjort ud. Men desværre er det kun toppen af geviret, vi får lov at se. Og igen er det hjorten, der vinder. Her er det så Lars, der har skudt sin første hjort i Polen. Og han ser glad ud. Han aner slet ikke, hvad der venter ham. Traditioner, de er jo til for, at de skal følges. Og jeg er sikker på, at Lars, han griner med, næste gang, der er en, der skal have sin dåb. Jeg vil så give dig din dåb, som står vildt jæger. Og du skal så have på Bertus kors. Så vi skal lige... Og der... Ja. Ja, sådan der. Tillykke. Du har her fået Hubertus kors. Jeg håber, det vil bringe dig masser af jagtlykke resten af livet. Tak. Tillykke. Det var flot. Jeg skal have vasket briller, inden der kommer nogen. Nej, nej, det skal du sove med, det der. Ja, vi har jo ikke andet skæg, end det vi selv sidder på. Og selvfølgelig skal vi da have det sjovt. Og så er der jo noget at fejre igen. Og skål og tillykke til Lars, og jeg er sikker på, at det bringer ham masser af jagtlykke. Og næste morgen har vi en ny plan for Sten. Vi har en stige og et sav med, og vi skal nok finde den hjort, som Sten han går og drømmer om. Men det er ikke altid, at det går, som præsten han prædiker i kirken. På turen ud til den tiltænkte plads, støder vi pludselig på en kæmpe hjort. Og som altid har Emil kameraet klar, og så skal der handles hurtigt. Med et perfekt skud sender Sten den gamle hjort til jorden. Nej, det er mere. Så der er mere. Ja, det er noget mere. Ja. Hvad mener du egentlig? Skal vi lige grave? Går du bare ind og hen til skoven? Vi har lavet sten og save og det hele, så... Ja. Nu går vi ud med det her lort, vi har her. Kan lige så godt hen til skoven med det samme? Tror du det? Ja. Du er det ikke. Hvad er det for noget? 4,5 kilo eller sådan noget. Nej, den er flot. Hold kæft, den hjort, mand. Nej, for satan. Prøv at se her, mand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mand. Sådan. Nej! For satan, det gør. Yes. Så lykke med det, mand. Nej. Nej, den er flot. Den er sat med flot. Nøj, nu kan vi nå at tage nogle gode billeder, Emil. Stort tillykke til Sten. Det skal vise sig, at det er den største hjort, der bliver nedlagt på reviret i denne sæson. 8,4 kilo og en anslået alder til 12-13 år. En hjort med en helt fantastisk karakter.
Igen har Emil dronen oppe, så vi kan se det smukke område, og hvor Sten har skudt sin hjort. Og vi skal have slæbt hjorten ud, og Emil mener, at det skal være på newzealandsk. Den skal bæres ud. Den er fremme. Ja, den er fremme. Ja, og så løfter op. Oh my god, Emil. Ja. Det gør jeg skal hovedet af. Ja, Emil, den vejer 150 kilo. Ja. Så vi cutter lige hovedet af i en fart, og det kan Sten så få lov at bære ud. Og man må bare sige, at det er et fantastisk smukt trofæ. Og Kevin, han giver ikke op. Den skal ud på newzealandsk. Ja, sådan det. Kom op. Der er lidt vand væk, han. Hold kæft, Emil. Og den bliver hurtig at få af igen. Det bliver en blød landing, og 130 kilo viste den hjemme på vægten. Så puha. Ja, skål og tillykke til Sten. Super, skal være. Ja, det er en fin jord, uden at være alt for tung. Jamen, så besvaltet. Så meget. Kom. Hey, Emil. Mange dine ting. Hvis du vil, så kan du tage dem. Så vej 6 kilo. Nie samowite. Ja myślę, nie udajesz, ja? No, kurwa, to dla niego peska, jak on w Nowej Zelandii z gór znosi wszystko. To... 8 godzin w jedną stronę idzie, nie? Dziękuję. Og hjorten bliver selvfølgelig fejret på manér. Så skål og knæk og bræk til alle. Sidste aften er vi ude og ser et par små hjorte, og vi får en kæmpe hjort for, men ikke længe nok til, at vi kan gøre noget ved det. En 10-12 års hjort med et gevir på omkring 8 kilo. Men hvad gør det? Vi har haft masser af gode oplevelser, og forhåbentlig kan Sten gå og glæde sig til den til næste sæson. Jagten er slut, trofæerne skal vejes og bedømmes, og der skal skrives protokol. Så. 5 kilo, ja. 5. Fajn. 8.35. 1 kilo, ja. 8.35. 6.515. Ja, jeg er altså lidt til venstre.
Uden at komme til for træet. Og endnu en gang kan vi sende en gruppe tilfredse jæger hjem. De ser i hvert fald glade ud, alle sammen. Og selvom man er den travle ejer af et jagtrejsebureau, så skal der også være tid til at gå på jagt. Så når alle gæsterne har fået, hvad de skal have, så er det Tues tur. Og det tager foreningens jagtchef, Arik, sig af på bedste vis. Han får lige brølet en gammel hjort ud af skoven. Skyder man sådan en flot hjort, 12 år og 6,5 kilo, så har man lov til at se glad. Hunde på lovane i 5 minutter. This is crazy. This is fucking crazy. Arlen. Hvorfor er bare det? Oh, my leg is shaking. I'll be a blow. My leg. Beautiful stack. Ja, som vores jagtchef Arik han siger, det gik lidt for hurtigt. Han brølede den frem, 5 minutters jagt, og så var det overstået. Men med sådan en flot hjort, så er der ingen betænkningstid. Så er det min tur. Gæsterne har fået, hvad de skal have, og jeg har fået afskydning til en kapitalhjort. Det vil sige, at jeg må skyde en hjort. Hvis den skal have krone på begge sider, skal den være over 10 år gammel. Men vi har som sagt set nogle gode gamle hjorte. Ellers skal den være selektiv, det vil sige, at den må kun have krone på den ene side. Og da dette er en del af det Emil filmer til New Zealand, bliver det på engelsk. Og just... around the corner and we have seen several vines, but in between them there's a really big stack. I can see the big stack. That's a good old one. That was enough for today. We have seen a lot of hinds and we have really good chances for 2 good stacks. And the stack was the lucky one today.
it was close that we got a really good one, but a little too late. But we hope we meet him tomorrow and look forward to that. We try again. The wind have changed today, so we had to start from the other end of the area. We still hope we can find the big stack. Up, it's the end of the roaring. So let's give it a try. Stack in that direction, and we have good wind. I think we have a great chance now to get close to him. So let's see if we can do something with it. I think he's too small. He's too small. Yes, too small. The stag we just have here had to give him 4 years more. He was too young, but the voice was good, nearly like an old stag. That was a try, but we give it another try. We have another one over here I can hear, so let's go for him. Maybe we can call him out, we will see. And the voice is like a really old one, so let's hope the luck are with us this time. You see, it must be close. He just roared over there. You see him? Yeah, I can't see him, but he just roared over there. I can hear sticks cracking. Yes, I can see something here. That's a hind. It's a hind. Yes, I can see. Yeah. Stack is coming now. Yeah, he's following her. Yes. He's following the hind. He's following the hind. Yes. But he's behind the tree now. Yeah, move along. Yes. Can you see him? Yes, I can see him. He's coming out now. Yes, I can see him. He looks old. That's a mature stack for sure. That's a really beauty. Yeah, just take him. I take him. Yeah. I take him. Yeah. I'm sure we have got a really good stack now. Yeah, let's go see where it is. Oh, I can see antlers. Yes. He's missing bays, isn't he? Yes, you can see he's really old. He's missing the bay, but look here. Look at the bays. That is a really beautiful old one. Let's carve out that stack. That was the end of the hunting for a mature stag. Yep. And I can say we have got really lucky with this one. Yeah, he's definitely old. He is really old, and it is time to take him out. So we have done a great job. He is for sure 12 years old. I think more, he can be 14 years old. But we'll have a look at the teeth later. Yes, that will show exactly how old it is. The most important thing, that is we have got an old stag with a beautiful character. That is really beautiful antlers. And he's a... Yeah, it was a pretty good shot. Yes, I'm sure it was a pretty good shot. It was freestanding and what, 80 meters? Yeah. And he just went down. Yeah, he went down in the shot. We nailed him. We are in the end of the row. So he have lost at least a quarter of his weight, but he's still a big animal.
We will take the guts out of him now and take him to the cooling house, where he probably, without head, will get a weight about 160-165 kilo without guts and head. Yeah. And that's a big animal here. He's not in the best condition, but luckily we aren't going to eat him. No. So. I think he'd go for the Germans. Yes. Yeah. Go to the Germans. Yes. What is a hunter without a knife? That's the same as a hooker without hold. So let's get on him. That was a big stag, so we had to driving home for the trailer and a little bit more horsepower, Alicia, and then we dragged it out from the forest, and it would have been a problem for me and Emil alone. We have driving it to the cooling house, so we have got a weight at him at about 160 kilo, a good heavy stag. That have been a good and a lucky day with some good memories for all of us, I think. So thanks to Alicia and thanks to Emil for the great help today. And in 2020, the stag got 191.43 CIC point, a silver medal. The rules have changed today. I will take the camera and Emil will take the gun. Yeah, that's on the camera. See how that goes. We'll do our best. Yeah. So, let's go. Og jagt, det er jo ikke kun trofæer. Der skal reguleres en masse hænder og kalve. Her er det så Emil, der jagter, og mig, der filmer. Og her gælder det, ligesom på klapjagterne, at man skal undgå at skyde førerhænden. Last is a hind, young hind. Take care if you can. Oh, maybe too late. I saw the stag, but he was like a young 4-year-old one. Good, promising stag. And the hinds, they were just running too fast and between the trees, so I couldn't take the shot. We'll carry on and see if we can find another one. I got her now in the camera. I can only see one from here. Take the chance, I have the camera. Camera's rolling all the time. Great shot, Emil. Great shot. I'm sure I got her. Let's see if she's there. I hope so. I am teaching you, so don't hope you have forgotten. Congratulations, Emil. Nice shot. So here it is, a yearling hind. She fell it right here where I shot her. And it was about 150 meters. Perfect shot, yeah. Directly in the head. Yeah. And from here we have to carry her out back to the truck. That's your job, Emil? Yeah. Carry her back to the. I'm cameraman today, you remember. Yeah, I'll carry her today. The road isn't too far, maybe a K or so. But yeah, it's not too heavy. We will see. Yep. So what, Emil? You're in bad condition or what is wrong? Yeah, my fitness. After 1 kilometer, you already had to rest? Fitness not what it used to be. Oh, I think so. Too much ice cream, I think. Yeah. Thank you.
cameraman was falling. My cameraman broke down. Shit. The old bastard fall over a piece of wood here. Come on, old man. Let's go. We're almost there. This is it. Oh. Nice little trip. Yeah. Jeg vil her til sidst vise noget, der er lidt af et mirakel for mig. Emil har på New Zealand lært sig at tale dyrenes sprog. I hvert fald kan han få gjort dyrene rolige. Her er den hjort, der først skræmmes, og så stopper Emil den med sine lyde og snakker med den en halv times tid. Jeg har så galet set Emil nedlægge en hind, hvorefter flokken er gået i flugt, men han har stoppet den med lydene, hvorefter at dyrene er begyndt at esse videre. Jeg kan hertil sige, at jeg selv har forsøgt mig flere gange, men desværre uden held. Og vi skal have skudt en masse hænder og kalve og vildsvin, så Emils storebror Robin har taget fri fra sine studier for at få nogle dages jagt og hygge sammen med Emil. Og de er vokset op med jagt og natur omkring sig, så må ikke de finde ud af det. Og så må Emil tilbage til sine kameraer på New Zealand.